Ny Pokémon her med endnu en video, og i dag der skal vi endnu en gang spille ind på One Block. Yes, en block. Selvfølgelig er vi kommet meget mere længere på det, og skal selvfølgelig fortsætte i dag, så yes, vi skal bare komme i gang. Så husk at lægge subscribe og del og slå klokken til og alt det der, så I får en notifikation hver gang jeg lægger en video ud. Så yes, det er sådan set bare, eller det er ikke, wow, lad os bare komme i gang med dagens video, og vi fortsætter lige lidt endnu med det her, og håber på, som meget mere kan jeg ikke, ja, tre inden når tre, men ja, det tre vil jeg så ikke lige bruge til at bygge platform med lige nu. En ko har vi brug for flykker. Ikke sådan nu her, ham lader vi bare gå rundt, tænker jeg lidt. Men i hvert fald skal vi sige ham nu der til, hvad jeg kunne lave, der masser af glæde. Nu kom der rigtig træ, så vi kan komme lidt videre med platformen. Så kom der i hvert fald kun et stykke træ. Hvad er det for noget? En melon. Ja, ja. Ja, ja. Wow, der sker mange ting her. En ko til, eller er det gå væk? Er du sød at gå væk, ko? Seeds. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge dem, eller... Nu følger vi bare lige så meget op som muligt, så yes. Og den kom ind, kan den anden så også gå ind? Jeg slog den ikke, når jeg kælede bare lidt af, og med den, det var der sgu mig ikke tænker om at have der kæler. Men jeg skriver sådan noget design på et hus, jeg skal bygge til og sådan noget der, det må jeg finde ud af den tid. Men det bliver så... det der får vi gerne have ind til det andet form. Så på et tidspunkt... Så vil du gerne derind. Du vil gerne derind. Du vil gerne derind. Ja, du vil gerne derind. Tak. God ud til nummer 2. Eller sådan noget der. Ingen af så. Jeg tror... Vi laver en... hvad skal vi sige? Vi tager alle dem her. Så laver vi... Sticks. Sådan bliver vi nok nødt til her. Og bare få det lulls. Et svær. Den der, den der, den der, så lad os lige få bagt det. Og der, og der, om jeg tager det godt. Og yes, yes. Det var super fint. Oh my god, det er svært. Oh, en kylling. Der kan vi... Oh, der er to kyllinger. Går I så... Går I ind? Går I ind? Vi skal ikke have nogen dyr til. Går de så ind, hvis du går ud? Det var der ingen, der så. Det var bare en lille kærlig klap til den, yes. Der var en, der poppede det, ikke kunne jeg høre. Nu vil jeg gerne videre med det her, hvis der kommer til noget sten og sådan noget der. Sådan så jeg ikke kan komme rigtig lidt ordentligt i gang. Det kunne være fedt, for lige nu er det bare kedeligt træ. Oh my god, træ og... Men okay, fair nok.
høre det. Wow. Two seeds mere. Oh shit, så er vi tilbage her. Så spawner bare en dum edderkop, men den kan ikke gøre noget om den natten, så det er fint. Eller om dagen hedder det så. Så den var jo nem, den der. Wow. Shit. Oh, cool. Så jeg kunne lave fakler på et tidspunkt, når vi kommer så langt, forfærdeligt langt. Og flere kul. Og jeg burde lige få lavet nogle fakler. Wow, I kan jo gøre... Noget som helst, de der edderkopper jo. De er jo bare... Oh shit, det dræbt. Hvis den kanin er. Oh. Wow. Mit inventar er fyldt. Oh. God start til farmen. Nå, jeg skulle have flere guldrødder herovre. Det var det, jeg sagde. Må jeg gøre, at det er guldrødder, jeg vil have her. Ja, vi skal også ryge den farm derop, og ja, så kommer vi lidt længere med platform, eller sådan, det nye område, og jeg skal selvfølgelig have lavet noget sikkerhed af en eller anden art, der, som så bare, ja, hvad kunne det være, hvad kan vi lave herovre, lidt flere sticks i første omgang, og... Lad mig se, hvad vi gør. Tre hegn, det er jo så ikke nok, så vi skal skaffe... noget mere. Har vi mere træ overhovedet? Okay. Vi... Men jeg vil så stadig hellere have... Hvad hedder det? Oak fence. Det var vel men ja. Oak fence på et tidspunkt. Så jeg yes, håber I kan lige ved I ser her. Og så må der godt komme noget. Og vi skal have lavet os ind. Ny pickaxe, og vi siger farvel til den der. Desværre har jeg aldrig brugt. Skoven brød bare lige helt op. Yes, super. Åh, oh, der var med tre. Åh, oh, der var tre. Det var godt. Det var godt. One block. Dygtig blok, der var jern. Ja tak. Wow, kaniner igen. De kan bare få lov til at hoppe rundt. Jeg tror det. Tag godt op. Pop den booty, bitch. Pop den booty, booty, booty. Yeah, buddy. Yeah. Cool. Nå, mere kedeligt træ, det har vi ikke brug for lige nu. Nej. Nå, vi stopper lige. Øj. Åh, oh, shit. Fedt. Mit crafting table blev sprang, og den ene halvdel af kisten. No. Nå. Det er så, hvad det er. Må de spørge dem ind indtil videre.
Det derfor, de skal væk herfra på et eller andet tidspunkt. Det skal jeg nok få gjort. Det var derfor, det ikke måtte ske det der. Og... Og... Den der skal så ikke lige... Hvad kan vi gøre det her? Det ser bare underligt ud, men det bliver lige sådan lige for nu. Kan vi... vi kan komme lidt videre med det, når vi lige har sovet en gang. Hvorfor har jeg kanin heller ikke her? Nej, jeg skal ikke shifte, når jeg sætter den. Vi skal vist bare... Tak, smid. Det der skal jeg bruge, det der... dem der skal jeg bruge stadigvæk. Okay. Dem kan vi lige så godt. Det var jo så... Lige det, jeg tænkte. Okay, det så så. Jeg ved godt, det så... Kan man... Det er godt, det kommer til... Nej. Det kan jeg... Heller ikke lige. Det må jeg lige finde. Kan de ikke komme til at... Okay, det gør de selvfølgelig. Det er selvfølgelig klart. Ja, det er sådan, det må være lige nu. Shit. Jeg skal lige have et køftentabel, så det her igen. Tak. Og så skal vi have noget mere af det der. Det må jeg. Og så skal vi have lavet noget. Hvad var det, jeg ville have? Så lige sådan der. Sådan der, det er okay. Det er fakler lige videre. Look at this. Det der, det kan man faktisk godt sådan. Sådan. Så mangler vi så bare lige en til. Nede under indtil videre. Det kan vi hurtigt få hurtigt heroppe. Hvad fanden, nogle flere træer her? Fedt. Perfekt. Perfekt. Ja, så var der noget mere træ til mig. Så skal vi bare håbe på, der kommer nogle flere fucklers. Vi skal selvfølgelig lige alle sammen om. Se, er det nok? Det tror jeg faktisk, det lige er. Sådan der, perfekt. Og så skal vi have lavet nogle nogle... Hvor er det så? Det er jo så dem her. Det er så ikke lige... Det der, jeg vil. Men okay. Dem kan man selvfølgelig... Sæt sådan her, yes. Så sæt der, og så skal vi lige have... jeg kan faktisk godt lave nogle flere, og hvad er det så? Jeg skal egentlig bare... Hvor er det sådan her? Perfekt.
så kan vi ikke falde. Udover en lige nu. En sapling der. Så må der være. Og ja, vi skal have placeret dem enten herude eller sådan noget. Jeg håber, at vi kan få det til. Vi skal bare lige have en masse hegn mere. Og jeg har et sapling. Det er bare til ordens skyld, så... Sådan skal vi... Vi skal i hvert fald have dyrene herop, og så derude på et tidspunkt, men det er nok noget, jeg får kigget på til næste gang, og det var... Noget... Høns, det der, at det skete. Ja, men der var i hvert fald en til sapling. Jeg skulle til at bare vade ud over det hele. Men jeg får i hvert fald lige lavet det der til næste gang med, hvis det er lavet et eller andet sted herude med nogle dyr og sådan lidt. Oh ja, så var det sådan set bare lige det for den her gang, så vi ses bare i min næste video. I må husk at like og subscribe og del og slå klokken til overalt det der, og så ses vi bare i min næste video, så jeg står alt for den her video, så vi ses i næste video. Hej, ja.